Hej sammen og velkommen til min kanal. Jeg undskylder rigtig mange gange for, at der ikke kom fanvideoen op fredag. Fordi det plejer jo. Men en gang imellem, så har jeg bare så meget set til forskellige koncerter og festivaler. Og så har jeg været så træt i weekenden, fordi jeg har været på weekendvagt. Så jeg tænker, at det er på tide at lave en fanvideo. Og som sagt, så kører mange af de billeder heroppe fra Snapchat af. Og så har jeg også fået nogle beskeder fra Instagram og fra Facebook, som jeg gerne vil læse op for jer. Og jeg vil bare sige, at jeg er så taknemmelig for, at I gider at følge mig på Snapchat og Instagram og Facebook, og I gider at skrive kommentarer til mig og give mig nogle gode idéer til, hvordan min video kan blive bedre, og jeg elsker så meget at se jer. Jeg tænker, at jeg lige vil læse en besked op fra Facebook, fordi jeg er mega glad for, at folk gider at skrive til mig på Facebook. Det var sådan lidt, gud, nå, det kan I jo også. Og hun har stemt på mig til årets stjerneskud og årets låne til guldtuben. Og så har hun skrevet, jeg synes du fortjener det fuldt ud, smukke. Du er en fantastisk veninde, og du er bare virkelig venlig. Så det er jeg rigtig, rigtig glad for, at I har lyst til at stemme til mig til guldtuben. Så har vi en mega lang besked fra Instagram, og jeg elsker selvfølgelig at læse jeres beskeder. Hej søde Lærke, tak fordi du skaber indhold i min dag. Dine videoer er super hyggelige, og du er super jordnær YouTuber, som rammer jorden. Du er god til at lave videoer, og du viser en realistisk side i din daily vlog. Det er super dejligt. Nu til dags er folk meget onde, og folk gør tit grin med ens videoer. Pas godt på dig selv, og ikke tag haters kommentarer til dig. Dine videoer er så super spændende. Du skal ikke tage, at der er folk, som siger, at du ikke laver det vildeste. Og det gør jeg jo heller ikke i min daily vlog, men jeg er rigtig, rigtig glad for, at I kan lide min daily vlog, selvom min hverdag bliver måske lidt ens. Og jeg er så taknemmelig for alle de her skønne beskeder. Jeg har fået rigtig mange, som jeg så lige vil spørge folk, om det er okay, at jeg tager dem med i fanvideoen. Fordi jeg spørger selvfølgelig folk, om det er okay, at jeg tager deres billeder og jeg tager deres tekster. Men de her fanvideoer er som regel hver fredag. Men nogle gange glipper den, som den gør den her gang, og det undskylder jeg rigtig mange gange for. Og jeg håber, at I har lyst til at være med i min næste fanvideo. Jeg vil selvfølgelig skrive min Instagrams navn, Snapchat, Facebooks navn nede i beskrivelsen, så kan I altid tjekke den ud. Og de her fanvideoer, jeg synes nogle gange, det kan være rigtig svært at finde ud af, hvad jeg skal sige til jer. Fordi jeg kan ikke rigtig takke jer nok. Jeg synes også, det kan blive for ens på en eller anden måde. Så jeg håber, I har det godt, og mange, mange tak for alle jer, som har sendt snap og sendt billeder og skrevet kommentarer. Det betyder rigtig, rigtig meget for mig. Så vi ses på et eller andet tidspunkt. Hej, hej!